Vi er taget hen til Holmens Kanal foran Forsvarsministeriet nu i dag på etårsdagen efter Rusland officielt gik ind i Donbas, Ukraine. Her der er der en forsamling af mennesker, som har et budskab om fred, og nu vil vi høre lidt mere om, hvad det helt specifikt er, de mener. Hvad hedder du? Jeg hedder Tove Jensen. Og du har været med til at arrangere den her demonstration, ikke også? Jo, det har jeg. Hvorfor står I her i dag? Det gør vi, fordi verdenssituationen ser ud som om, den er ved at blive højspændt, og vi er dybt bekymrede, og vi står her for at rejse kravet om fred, våbenhvile i Ukraine og nogle fredsforhandlinger. Hvad mener du, der skal til for, at der kommer fredsforhandlinger i den her situation? Jeg mener, der mangler politisk vilje til at se de muligheder, der er for at indlede forhandlinger. Der har været mange forsøg, men der er rigtig mange stærke interesser i, at det ikke bliver til noget. Så selvom der nogle gange har været papirer på bordet, så er det blevet aflyst. Og der er det sådan, at det er blandt andet stormagterne, det er Rusland, det er USA, men det er i og for sig også England, der spiller en rolle her i, om fredsforhandlingerne kan blive til noget, eller de ikke gør. Så når du siger, at der er mange stærke interesser på spil, så er det helt specifikt stormagtspolitik, du mener? Både det, men de er jo ikke noget uden forsvarsindustrien, og det vil sige militærindustrien. Vil det sige, at du mener, at det også handler om at sælge våben? Det er helt klart. For mig at se, så er det sådan, at da USA trækker sig ud af Afghanistan, og det gør de faktisk i august, det vil sige 4-5 måneder før krigen bryder ud i Ukraine, eller Rusland invaderer Ukraine, som det hedder, så er det sådan, at der er det klart, at NATO og dermed også USA's militærindustri er på den og har lidt et stort nederlag. Og det er ikke sådan, jeg mener, at de har siddet og planlagt, at nu skal der så være krig i Ukraine. Men da muligheden byder sig, så får militærindustrien et ordentligt push og tjener styrtende med penge. Okay, og det er jo en af de ting, vi ikke hører så meget om i medierne. Men hvad er hovedbudskabet til Danmarks befolkning, siden I har stillet jer her i dag? Det er i og for sig afrustning, altså nej til oprustning. Og så er det stop krigen, våbenhvile og fredsforhandlinger. Og så er det i og for sig også at tage til orde imod statsmagten, altså vores regering, men rigtig mange centrale organisationer, som taler krigen op. Og jeg vil være så grov, så jeg vil sige, at de hæpper Ukraine i døden. Tusind tak for den kommentar, Tove, og held og lykke med jeres demonstration i dag.